Og de der, de er rigtig flotte. Hvad for nogle? De der. Ja, de er meget flotte. Vil du gerne hænge sådan en på? Nej. Nej, okay. Eller kan det gå lidt i stykker? Ja, det kan godt gå i stykker. Hvis de falder på gulvet, så går de i mange stykker. Sådan er det med glaskugler. Den skal lige længere ind, fordi prøv lige at se, hvis Lilla hun skubber til den, så ryger den af, så den skal helt derind. Så sådan løfter den lige. Sådan, nu hænger den godt. Godt, skat. Skal vi se. Den kan ikke sidde og åbne derinde. Jo, det sidder fint. Så skal der også nogle længere nede, Smilla. Okay. Altså sådan rundt om, hvis du går rundt om træet, ikke? Om på den anden side. Så bliver det nemlig fordelt på hele træet. På hele træet? Ja, det skal jo ikke kun være på den der side, hvor morfar står med. Nej. Nej. Okay, det er helt sammen. Ja. Der har faktisk været 2 på den anden, der hvor den anden sidder, men den er blevet faldet på gulvet, og så er den gået i stykker, så derfor er der kun 1. Der er ikke særlig mange tilbage af den der. Nej. Af den her. Nej, det kan jeg godt se. Der er kun 1. Hænger der så nogen hernede for neden om på den anden side? Ja. Gør der det? Okay. Så den her, den er fra din tip, oldemor. Mormors, Olle Pilles mor. Den. Og der er masser af sange. Hvad siger du? Der er masser af sange der. Masser af sange? Ja, der er noter, det er rigtigt. Julesange. Den største, som jeg nogensinde har set. Er det rigtigt? Det kommer der ikke. Er det en guldtrumme eller en sølvtrumme? En guld en. En guld en. Det er en flot stokke. Ja, er det? Jeg skal lige hænge den her op. Så skal jeg være der, Smilla. Okay. Så skal jeg lige se. Det er et flot juletræ. Det var godt, du synes, det skal. Vi hænger den her på et sted? Ja. Her er der ikke nogen. Nå, der hænger en lige ovenover. Der hænger en der. Skal vi lige se. Et billede af jeg skulle lige til at male et lugte. Jeg skulle lige til at male det. Nå, så kom over. Ja. Okay, ja. Og venter mig. Ja, men du var heldig. Hvad skal den være? Lige her. Lige her. Så hænger den tæt på den anden. Hvor mange pynt er der på? Jeg ved ikke, du kan tælle dem, hvis du kan. Det kan jeg slet ikke. Nej. Så kan du tælle herover i hvor mange. Se her, der var 10 der og 6 der, det er 16, 20, 25, 29, 82, 7, 36, 42, 46, 53, 54, 59, 60, der er nok 100 ting. Nej, det kan ikke gøre det. Der er mere end 100 ting på, når vi er færdige, Smilla. Jeg skal altså lige have sådan en her. Nej, det skal vi ikke tage på, før vi er færdige med de andre, fordi så kan vi ikke hænge de andre på, hvis vi har puttet det der på. Og så kan man simpelthen ikke...
Så. Der. Så tager vi lige denne her. Og så tager mor de her op i. Og så kan vi have støvsugeren. Så var det godt, vi havde den her. Ikke? Tror du, din morfar han kan klare det med støvsugeren? Ja, det tror jeg også godt. Sådan her. Og så går vi lige herhen og kigger, hvor der skal sidde nogen. Så jeg tager heroppe. Og jeg tager her. Og nu skal jeg vise dig, hvordan de skal sidde. De skal sidde der, hvor der er et kryds. Kan du se, grene gør sådan? Så sætter man dem sådan ned i der, sådan så de ligesom sidder rigtig godt fast. Sådan. Og så skal vi finde et kryds. Ja, der er et kryds her. Skal du se, så putter vi den herned, og så se, prøv lige at se her, der er sådan en krog, kan du se det? Så skal den sidde sådan, så sidder den fast, ikke? Henter du en nødt til mig? Hvad er på den? Ved du, hvad der er på den her? Nej. Den vandt jeg i en mandelgave, da jeg var til frokost. Det er en tvilling, betyder det. Og det var fordi, der var en af mine veninder, hun er blevet mormor til nogle tvillinger. Men hun var der ikke. Så fik jeg den. Mandelgave. Og hvad er der på denne her? En isbjørn. Yes. Og hvem er den? Ej, men alle de andre, det er nogen, jeg har fået af Olle Inge-Lise. Kan du huske hende? Har du vundet alle dem? Jeg har fået dem alle sammen af Olle Inge-Lise. Og så skal vi lige have nogle flere lys, skat. Så har vi nogle flere lys. Kunne du ikke lige synge den der Lucia sammen, så skal vi se, om vi kan hjælpe hinanden? Skal vi på? Se hvor mange du har taget. Skal du passe på, at de ikke ryger ind. Okay. Fint. Jeg har en stemme. Ej, kryds. Hvad var det kryds? Nej, det var bare det kryds. Er der et kryds der? Her var det kryds. Nej, her var det. Her er der et. Se, Smilla. Her. Lige her. Og så skal vi have krogen derhen. Sådan. Det sidder fint. Og så er der et kryds her. Der. Og så skal vi dreje den, sådan, så krogen den sidder fast i grenen. Okay? Sådan. Den sidder også fint. Så skal vi lige finde et kryds, ikke? Hvad er så de her to? Ja, hvor har vi et kryds henne? Hele. Heroppe kan der sidde en, der er et kryds. Så er der ikke nogen, der slår med stykker her. Sådan. Og heroppe er der også et kryds, Smilla. Vil du gerne lige se den? Ja, prøv lige at se, hvad det er. Hvorfor filmer du Se det? her. Se, hvad er det? En juletræ. Ja, og hvad er den der, du har der? En gave. Ja. Tak. Så skal jeg lige... Ups. Men der kom de der på. Så vil du stille dig hen på en juletræet, så kan man se, hvor høj du er, og hvor høj juletræet er. Og det er en god idé, Okay. at det er et kæmpe højt juletræ, vi har. Ikke? Det kan man jo ikke se, hvis ikke du står der. Nej. Tror man bare. Og hvad er du? 1,08 cm? Nej, hun er tæt på 1,20, så Er du 1,20? Ja. vi køber 1,20. Åh, Vi køber 8 år, 7-8 år til hende. Eller Sille gør. Så Smilla er en høj, flot pige, ligesom moster, ikke også? Men lige så højt snart som moster. Ja, det kan være, det bliver det. Kan være, at jeg bliver lige så højt som moster. Ja. Så højt her. Eller så højt der. Ja, Det ved jeg ikke. Det ved vi ikke, det er der ingen, der ved. Du skal ikke stå så tæt. Det skal du ikke.